Hej, det er Johnny fra Easy Motion. Jeg er her for at præsentere vores Neo Cross e-bike. Det er en elcykel, hvor du har batteriet lidt integreret i rammen og motoren siddende på baghjulet. Det er et 9 ampere 36 volts batteri, som sidder i her. Det giver en kørsel på mellem 40 og 70 km på en opladning. Samsung batteri, hvor der har 3 års garanti på. Man lader det op til 100% på 4 timer og 80% på 2 timer. Der er ellers 3 års garanti, men der kan også være 35.000 km i det, og så går det cirka til 80% ved en fuld opladning. Sagtens bruger den længere tid efterfølgende, men det lader kun også 80%, ligesom en mobiltelefon. På displayet heroppe, som man kan tage, og så er det for øvrigt tyveristikker, så kan den ikke køre på el, når du først har taget den her af. På den her, med hensyn til de mellem 40 og 70 km, man kan køre på en fuld opladning, der er 4 niveauer på den her cykel, som er den har en torque-sensor, og den er momentstyret. Det vil sige, det kraft, du lægger i pedalerne, det giver den der tilbage. De 40 km, det er det, der hedder boost, så får du 3 gange det, du træder selv, det får du tilbage i pedalerne. Så kan du køre omkring 40 km, og så får du også rigtig meget hjælp, og så giver den masser af kraft. Eller hvis du kører det, der hedder Øko, så giver den 0,7 gange det, du træder i pedalerne, og så kan du køre omkring 70 km på en fuld opladning. Men altså som sagt, når du tager displayet af, så er det en tyverisikring, og du kan bare sætte det her igen, som den sidder sådan her. Så har den en japansk Starfur motor 350 watt, der er neddroslet til 250 watt. Og det med de 350 watt, det betyder altså, at den lukker op, når du træder i pedalerne, så lukker den op med de 350 watt, og så får du altså lidt en spark på petten, når du kommer derud af. Shimano gear, 24 gear er der i den, og grunden til, at vi har de her udvendige Shimano gear, det er simpelthen fordi, at cyklen er beregnet til at blive brugt som en almindelig cykel også. Den vejer 19 kilo, 20 kilo, og det betyder, at den er lige så let som en almindelig cykel, lidt tungere end en almindelig cykel, men du kan sagtens bruge den som en almindelig cykel, og køre den som en almindelig cykel med alle de gear, der findes her. Udvendig gear giver en bedre trækkraft for cyklen og en bedre udnyttelse af cyklen i det hele taget. Så det er rigtig vigtigt, at man har de udvendige gear. Kræver lidt mere vedligeholdelse, ikke meget, smøres en gang om måneden, men det er super godt at cykle med udvendig gear. Så har den Tektro skivebremser både for og bag, og det gør selvfølgelig, at du stopper i god ro og orden. Den har et Suntour suspension, force suspension her, og det er mest beregnet til komfort, fordi når du kører på en elcykel, så flytter du den gennemsnitlige cykelafstand, du kører fra 5 km til næsten op til 25 km. Og så er det altså rart at have noget, der kan afføde dig foran. Men den her Cross her, som jeg jo for øvrigt synes er en fantastisk flot cykel, den findes jo i forskellige cykelhandlere, faktisk over hele landet, både på Jylland og Fyn og på Sjælland. Og hvis jeres cykelhandler ikke har den, så spørger han, om han ikke kan skaffe den til os eller tage kontakt til os. Så sørger vi for, at vi kommer ud, og så du kan få lov til at prøve en tur på den her fantastiske cykel. Kom ind og prøv den. Tak skal I have. Hej.